Hej, jeg er Signe Libak. Jeg arbejder i HR-afdelingen i Recover Danmark. Jeg vil give dig et overblik over vores organisation og hvordan Recover er bygget op. Først tager vi en tur i helikopteren for at se det hele lidt fra oven. Recover er en nordisk organisation, der opererer i Danmark, Sverige og Norge. Den samlede organisation kaldes Recover Group og arbejder inden for 2 hovedområder: miljøservice og industri- og skadeservice. Miljøservice opererer selvstændigt med afdelinger i hvert af de nordiske lande, men lad os koncentrere os om Recover Danmark, der beskæftiger sig med industri- og skadeservice. Recover Danmark har nogle centrale stabsfunktioner, der støtter hele organisationen. Det inkluderer administration, finans, regnskab, salg, indkøb, QHSE og HR. Når det kommer til den daglige drift, har vi værftet i Frederikshavn, der fokuserer på marineservice. Derudover har vi 2 regioner, Region Øst og Region Vest, der arbejder med traditionel industri- og skadeservice. Hver region er yderligere inddelt i afdelinger, og afdelingerne har igen forskellige centre. Disse centre er strategisk placeret rundt omkring i hele landet for at kunne nå frem til kunden hurtigst muligt. Så lad os dykke ned i, hvordan et typisk skadeservicecenter er organiseret. Her er jeg på vores center i Hvidovre, og for at holde styr på alle vores sager og procedurer, så er vi også inddelt i forskellige segmenter. Så lad os prøve at gå ind og kigge en gang. Det første vi møder, når vi går ind på kontoret, det er vores brand- og industriservice. Brand, de sikrer og sanerer efter brandskader, og industriservice, de har en lang række specialiserede rengøringskompetencer og løser en lang række forskellige specialopgaver. Og her der har vi skimmel- og indeklimaservice, som selvfølgelig sanerer efter skimmelsager, og det deler også kontor med mørsøger, som tager sig af alt det indhold, der er på alle vores forskellige sager. Og så har vi selvfølgelig fugten, som tager sig af alle vores fugt- og vandskader. Udover alle vores forretningsområder, så er en stor del af Recovers arbejde også at stå til rådighed 24/7 hele året rundt. Derfor har hvert center også et vagtberedskab, som står klar til at rykke ud, når skaden sker. Det lokale center kan have lidt forskellige opdeling, men uanset hvordan det er organiseret, hjælper vi naturligvis hinanden på tværs af segmenter. Når der er større skader eller mangeskadesituationer, som f.eks. skybrud, står vi sammen og hjælper på tværs af centre, afdelinger og regioner. Nogle gange krydser vi endda landegrænser for at hjælpe vores nordiske kollegaer, når behovet opstår. Vi er en samlet familie hos Recover, og vores styrke ligger i at arbejde sammen. Med denne organisering kan vi sikre, at vores kunder og skadelidte kommer hurtigt tilbage til hverdagen i en bæredygtig verden. Vi glæder os over, at du er blevet en del af vores team.